Nå, men hej og velkommen til den her video. Vi prøvede at lave en video før, men det gik så ikke så godt. Nej. Ja, jeg filmede kun halvdelen af skærmen. Det gik ikke så godt. Nå, ja, så må jeg jo prøve at starte forfra. Ja, det lyder ikke ret sjovt, men det er det heller ikke. Vi har lige brugt sådan... 20. Vi har brugt over 20 minutter på den. Og så har jeg fandme kun filmet halvdelen af skærmen. Det var bare perfekt. Ja, det var lige hvad der skulle til for at gøre os to tykke drenge glade. Ej, okay, vi... Okay, vi er tykke bare roligt. Vi er faktisk sunde drenge. Vi spiser faktisk æg og rugbrød med kraldebroccoli og tomater og Tun. ja, også rigtig mange chips og soda. Nej, Frederik, her... Okay, vi spiser slik, pizza, burger, pomfritter. Det er bare rigtig sund mad. Vidste I godt, pomfritter, det er faktisk kartofler. Og så burger, det med en bøf ind i. Og så et brød. Og så... lidt salat, og så et eller andet, og så et eller andet rød dressing, der ligner blod, ikke? Så ja. Mager. Frederik, nu tager jeg det der ræs, der tog sådan 6 minutter før. 6? Ja, jeg kørte også galt sådan 3000 gange. Ja, det er da fedt at vide. Hvis der er motorcykelræset, er det easy. Men det er det også. Men det er også easy, men jeg kørte bare galt. Så det var heller ikke easy, hvis du kørte galt, eller? Jo, det var easy overhældet. Det var easy, men jeg havde bare ikke set komme, at man lige skulle køre ud over kanten. Og Daniel og Elias er der, og de har kamera på, man kan bare se. Jamen for at sige, hvad det er, så misser jeg sit checkpoint. Jeg kører bare ud over hele marken. Valgte mig for helvede at lave en video. Ja, den klipper vi lige ud. For min lillebror kommer bare ind ad døren. Hej Pip! Og jeg var i gang med en video. Nå, det klipper vi lige ud, det der, okay? Man kunne bare høre mig sidde og sige, Valdemar for helvede. Hvad? Jeg har et sjovt take 3. Jamen altså, jeg bliver ved med at køre ud af den mark. Video take 3. Ja, jeg tror så kun, jeg når den her det ene race her. Piss of cake, han sagde piss. Og vi snakker engelsk. Vi snakker ikke dansk. Om at man skal tisse. Hej Pip. Ja, okay, den tager vi så lige op, den der. Hej Pip. Jeg mangler altså bare 5 minutter af det her race.
Frik, jeg tager den bare med stille og roligt. Jeg tager den bare stille og roligt. Sådan at det der, det ikke sker igen. Se, filmer du egentlig? Ja, for Sivan. Nå. Okay, der er den første bold, ikke? Okay, se. Det bliver lige nu, og jeg går ind i 3. Ja. Og man kan bare stå på syn. Frik, der er allerede gået 3 minutter, det her race. Hold da. Så er jeg lap 2. This is not so much fun. Frik. Jeg har lyst til at hoppe. Jeg har lyst til at hoppe. Frik, den er du professionel til at synge. Jamen, jeg har ikke set MGP. Det er fordi overalt på YouTube, så er det bare, Otto skulle have vundet, ikke lyst til at hoppe. Og så har de bare sat lyst til at hoppe på, og så har de lavet sådan en kast op emoji. Jeg har lyst til at hoppe. Jeg har lyst til at hoppe. Jeg har lyst til at prutte. For jeg har diarré. Brems bil! Brems bil! Jeg er ved at blive overkendt. Ja, Frik, jeg kørte så på baghjulet, og jeg kunne fandme ikke finde ud af at få den ned. I'm a killer, but don't push me. I don't rush me. Så jeg tror, i næste race, så får jeg bare bilen. Mm. Eller nej, det gør jeg ikke. Altså, hvilken bil? Den der Honda, du fik i det der No. japanske 2. Japan 2. Japan 2. Mm. Det er ikke japanske 2. Japanske 2. Hvad er det overhovedet? Japanske 2. Det er noget fra Japan. Nej, fra Japan. Fra Japan. Japan 2. Det er fra Japan. Der var jeg ved at køre ud over kanten, mand. Jeg har lyst til at hoppe. Jeg har lyst til at hoppe.
GTR, den er jo, altså... Den er jo hurtig. Så jeg købte bare en eller anden klapvogn ned i racet. Klapvogn. Okay, er der en klapvogn med et race? Jamen, de vil også gerne spørge, hvorfor? Det er ikke sgu mig, der var bare klapvogn. Okay, det her race er der tog mig 7 minutter 18 og 20 sekunder. Nice. Flying. Okay, flying. Okay, så meget fløj er det heller ikke. Flowing. Hvad er flowing? Ja, okay. Frederik, hvad var din rekordtid i det? 5 minutter 58. 5 minutter og 58, er du psykopat? Ja, det er jeg. Men så prøv at høre. Jeg tænker ikke på andet end at køre. Ej, Frederik. Verdensrekorden, ved du, det er Nej. 5 minutter og 26. Nej, så ligger han så tæt på. Friends. Okay, vi snakker ikke om, at jeg lige løg. Hvad var din rekord? Det ved jeg sgu da ikke. Ja, det ved jeg da heller ikke. Det var ikke mig, der kørte racet. Det var da heller ikke mig. Det er da heller ikke mig, du skal sige. Jeg kan huske alting, når jeg først har set tingene én gang. Nå, jeg kigger lige. 3 minutter og 18 gjorde jeg det her race på. Nå, jeg tager lige det sidste race. Jeg flyver. Ja, og så bliver det nok det for den her video, tænker du ikke det? Jo. Skal jeg alligevel også ud og spise? Jeg har lyst til at have... Så skal vi lige flyve derover sådan. Det ikke tager sådan 30 dage. Ja, så metro, jeg flyver også så. Jep, se nu er der kun 4 km, før der var der 10. Altså, se, det tager jo lige så lang tid, som at kravle til Kina. Så prøv at overveje, hvis man kravlede til Kina. Så skal du bare kravle igennem jorden. Nemlig så skulle man bare til sådan en jordmaskine, der bare jord gennem hele jorden. Jamen Frederik, hvis du jorder hele gennem jorden, ved du godt, hvad du så flyver du faktisk frem og tilbage. Til sidst, så bliver du stuck i midten. Ja, plus jordens kerne, og der er jo varmt under jorden, så... Der dør du. Ja, så det bliver nok den sjoveste tur nogensinde. Men så skal man virkelig have sådan en milliard lang maskine. Ja, du skal have sådan en maskine, der er på størrelse med, jeg ved ikke hvad, og så skal du også, hvad hedder det? Så når man flyver op i himlen, så hvad fanden laver den stang heroppe? Så landte jeg lige. Okay, nu skal vi køre crossover. Så det er